For det forsøg, vi skal tale om i dag, skal vi kigge på interferens. Hvad er det? Hvordan fungerer det? Hvordan bevæger bølger sig? Og hvad er Huygens-princip? For en forståelse af dette forsøg kræver det en viden om Huygens princip og interferens. Lysbølger bevæger sig i opadgående og nedadgående bakkedale, og mellemrummet, som vi måler på mellem to bakketoppe, det hedder lambda, og det er også bølgelængden. I fysik kigger vi især på bølgefronte. Bølgefrontene er aftegnet som streger, men i virkeligheden er det halvcirkler, som vi kigger på. De bevæger sig nemlig i ringforme, og bølgefrontene, det er så spidsen af de ringformede bevægelser. Det vil sige, det er der, hvor ringene rammer på en lige linje. Det mellemrum, der er mellem hver bølgefront, det er også lambda, og det er den samme konstant, som vi nævnte tidligere. Huygens kigger på de halvcirkler, som dannes, altså de bevægelser, bølgerne er i. Og Huygens kigger også på, når man sender lysbølger igennem en mur eller en flade med små huller i. Når lys fyres igennem de huller, så kommer det ud som halvcirkler, som ringforme på den anden side. Afstanden mellem de forskellige lag, eller afstanden mellem hver halvcirkel, det er stadigvæk lambda, som det var på den anden side, men nu er det bare blevet afbøjet. I vores forsøg sender vi laserstråle igennem et gitter med henholdsvis enten 600 linjer per millimeter, 1200 eller helt ned til kun 100 linjer per millimeter. Det vi kigger på, det er, hvordan bølgerne, som der bliver afbøjet for hver lille hul, de kommer til at ramme hinanden på den anden side. De steder, hvor de forskellige bølger rammer hinanden, det kalder vi første orden og anden orden. Den måde, vi kan se det på i vores forsøg, det er, når vi sætter vores laser ud, så rammer den på væggen på den overfor. Den rammer i pletter, og den plet, der er præcis overfor, det er 0. orden. Den, der er på hver sin side, den første, der er på hver sin side, det er første orden, og den næste på hver sin side, det er selvfølgelig 18. orden, og så videre. Hvad er orden? Ordenerne, det er, hvor mange lamper væk den ene side er fra den anden. Det vil sige, da det er jo to forskellige bølger, der rammer hinanden på præcis samme tidspunkt, så det er jo også klart, at den ene må være lidt foran den anden i sin rejse, men den må ramme med samme hastighed, altså den må have samme lampe, men den må være et par lamper her foran. Det finder vi ved at sige, den ene bølge minus den anden bølge, det er så lige med n, altså ordenerne, ganget med lamper. Dette fænomen, hvor de to bølger rammer hinanden, hedder også interferens. Hvad skulle vi så bruge til vores forsøg? Det vi skulle bruge, det var vores to forskellige farvede laser. Vi havde en lineal, som vi kunne måle med. Og det vi gjorde, det var, at vi målte fra gitteret og laseren hen til væggen. Og derefter, der målte vi fra hver orden ind til 0. orden på hver sin side. For at sikre os, at det var stemt overens. Man kan danne en retvinklet trekant, hvis man slår en streg fra laseren hen til 0. orden, og derefter laver en hypothenuse fra laseren og hen til 1. orden. Så vil afstanden mellem laseren og 0. orden, eller den modsatte væg, det vil være L, hvor
Afstanden mellem første orden og 0. orden, det vil være S. Vi ved, at man finder tangens ved at sige den modsatgående katete divideret med den højtliggende katete, hvilket svarer til S divideret med L. Vi ved også, at tangens deler den samme vinkel, som for eksempel hvis vi laver en ligedannet trekant på hypotenusen, hvor den lille trekants hypotenuse så vil være D eller gitteret. Når vi ved det, så ved vi også, at de har den samme vinkel, fordi begge to er retvinklede. Og da de deler den samme vinkel, så vil vinklen i tangens svare som vinklen i sinus til den lille trekant. Det vil sige, at vi kan bruge vores tal S og L til at udregne vinklen med. Men når vi så udregner vinklen, sætter vi ind i sinus. Vinklen kalder vi lige nu for phi n. Så vi siger, sin phi n er det samme som n ganget med lambda divideret med d. Og d er gitterkonstant. For at isolere lambda, så siger vi sin phi n ganget med d. Vi ganger det ud på begge sider er lige med n gange lambda. Og så kan vi derefter sige sin fn er det samme gange med d divideret med n er det samme som lambda. I vores målinger ud fra vores blå laser, der fik vi S til første orden til at være 24,5 cm, hvor vi fik L, afstanden mellem laser og væg, til at være 93 cm. Derefter sagde vi 24,5 divideret med 93, hvor vi satte det i en tang. Det fik vi så til 14,7. Nu da vi har vinklen, så skal vi bare sige vinklen ganget med gitterkonstanten divideret med n, og der n er 1, behøver vi ikke tænke på det. Grunden til, at vi sætter gitterkonstanten til at være 1 gange 10 minus 3 divideret med 600, er fordi, at 1 divideret med 600, det svarer til 600 linjer per millimeter, og når vi så ganger det med 10 minus 3, så svarer det til, at vi laver millimeter om til meter. Det skal regnes meter. Alt det får vi så til at blive 4,246 gange 10 minus 7. Og dette svarer så til, at hvis man ganger med 10 minus 2, så får man til nanometer, hvilket vil sige, at den kommer til at hedde 424,6 nanometer. Og dette passer udmærket til, at det skulle være blå bølgelængde, bortset fra, at den blå bølgelængde måske normalt ligger på 450-500, så ligger den her på 424, hvilket svarer til farven indigo. Det er præcis samme princip med den røde laser i stråle. Når vi så har fundet hver enkelt resultat, så lægger vi dem sammen som før, finder gennemsnittet, som er 6,59, hvilket svarer til 659. Og da den normale gennemsnit røde bølgelængde ligger mellem 625 og 770, så passer det meget godt. Det vil sige, at vi har regnet rigtigt. Ud fra vores resultater kan vi se, at den blå enten har været mere indigo, end hvad vi troede, eller at vi har lavet nogle målefejl, da vi skulle måle afstanden mellem første orden og 0. orden og anden orden og 0. orden. Den røde passede fint. Den var præcis lige imellem. Så det tyder på, at vi har regnet rigtigt og har udført forsøg rigtigt. Ud fra det kan vi konkludere, at der er en sammenhæng mellem lambda og interferens, og
at højdens princip gælder, og det er muligt at regne på og udregne bølgelængden ud for lambda.